var noget spændt her i morges på, om vi overhovedet kunne komme ud, fordi der er altså virkelig blødt og shoppet her. Og det gik også kun lige med de dæk, vi har på. Og vi er desværre for ødelagt lidt af græsser. Så må vi lige op og fortælle ham, at vi altså har... Og var nødt til at køre forlæns ud. Jeg kunne lige køre forlæns rundt. Men vi har altså lavet nogle grimme spor. Så det må vi lige op og fortælle. Sådan er det, når man camperer her om vinteren, når det er... Det er ikke nemt. Så er vi ankommet til Faaborghavn og har lige vandret et godt stykke for at komme op og betale. Det skal man helt derover, og normalt er der også mulighed heroppe i en af caféerne og restauranterne. Det var der så ikke lige nu, der var automaten lukket, så man skulle længere nedad. Og men her er jo hyggeligt, stille og roligt. Der er noget værft og andet derovre, der arbejder man ikke, når der er marginæres. Og man kan sige, at vi kørte ind lidt tidligere, end vi normalt har gjort de andre gange, fordi vi ville egentlig godt ud og se, hvad hedder det derude. Svanikebakkerne eller Skæv... Jeg ved ikke, hvad de hedder, jeg blander sammen på en hold. Ja, der er noget med... Fynsalperne. Fynsalperne, ja, vil vi godt se. Men det er altså stadig noget toget, og så blev vi enige om, at det er lidt synd at skulle ud og se det flotte natur, som vi har hørt der. Ja. I sådan noget togevejr her, ikke? Og det var der altså også på den sidste camping, Carlsberg camping, som vi kørte fra her til morgen. Ja. Der var det stadig toget, så vi fik ikke en flot udsigt at se, men sådan er det. Så må vi jo komme tilbage der til en anden gang. Så vi besluttede, at vi kørte tidligere på campingpladsdagen, og du har også lidt hovedpine. Ja. Og så tænker vi, at vi tager bare lige noget slapper formiddag og dag her. Og så laver vi lidt andet video og sådan noget, som I kan få glæde af her på YouTube. Mm. Og så i morgen, så er planen, vi kører ud og ser det. Hvis der skulle være lidt bedre, ser vi det ud til i hvert fald. Ikke? Ja. Så det er i hvert fald planen, vi skal være her og slappe af. Og vi har egentlig hernede til burger selv, vi skulle have i dag. Det er sådan lidt en god tradition, men vi så, at restauranten derovre har takeaway. Og der var i hvert fald noget bøf sammen, hvis jeg måske godt kunne tænke. Jeg har aldrig prøvet at få det med brun sovs ud over. Men det er jo sådan nogen, der mener, at sådan skal en bøf sandwich være. Så det kan godt være, at vi ender med at købe noget mad derovre. Alligevel, så må vi se, for du har ikke så meget lyst til burger, men der var også noget bøf for noget andet år. Vi ser, hvad det ender med. Men ja, nu skal vi bare slappe lidt af. Og vi har gået lidt, men det kan være, at vi skal ud og gå lidt igen. Det må vi se. Så ja. Tager vi den derfra. Det er lidt kedeligt vejr. Så det, ja, det er lidt kedeligt vejr. Bare, det er dejligt hyggeligt at sidde herinde og kigge ud over vandet. Bare sidde og slappe havn. Af. Ja, så nu vil vi slappe af, vi vil tage noget frokost, og så ser vi bare, hvad vi ellers skal lave i dag. Nå, så er klokken blevet 10:05, og vi har siddet og slappet lidt mere af her i vognen, efter vi var ude og gå en tur, som I så på videoen her i Faaborg. Og det er jo skønt bare at sidde her og kunne slappe af. Vi har fået en ny, stor ny nabo derinde, autocamper, og der ligger stadig en på den anden side, og vedkommende på den her side er væk. Så vi ligger tre autocamper, og det er faktisk lidt fedt at være nogle stykker her. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Også selvom vi ikke sådan rigtig snakker med, men bare det, at man er her, det synes jeg er fedt, ikke? Ja. Og ellers så har vi faktisk bare været og bare slappet af. Vi har faktisk ikke rigtig lavet noget ud at gå den lille tur der. Og vi snakker om, at det her med campingvogn, der havde vi altså også ofte dage, hvor vi bare lå ved vognen og ikke lavede noget som helst. Hmm. Og det har vi altså også behov for her i autocamperen. Ja. Vi oplever rigtig meget, når vi kører rundt og ser nogle ting og går ture og alt det. Og det er rigtig dejligt, fordi vi vil gerne opleve en masse. Det er slet ikke det. Men man har også bare brug for nu, når man holder ferie, men at der også lige er tidspunkter, hvor man ikke skal lave noget. Bare absolut ingenting skal lave. Og det er sådan en dag, har vi haft det lidt i dag. Ja. Og det har været skønt. Bare at ligge her og gå lidt tur, men ikke rigtig skulle så meget. Mm. Så det er jo fantastisk. Og så er vores spildevandstanksproblem, det er også blevet løst.
Den sagde, der var 50%, eller tanken var halvt fyldt, og det var den bestemt ikke, for vi kan ikke lukke af, så vandet løber direkte ud i en spand, vi står nedunder, ikke? Og, så vi har haft varme på længe på den. Og nu skulle jeg bare lige op lige at tænde for noget vand, først bruge noget vand, og så gik jeg lige over og sådan satte den over og kiggede. For at se. Og så var den tom. Og så var tom. Så det er jo, vi tror, altså om der har siddet noget is rundt om føleren, eller noget is derinde, et eller andet. Ja. Der har i hvert fald været et eller andet udfordring i det der. Men det har løst sig selv nu ved at have varme på tanken, og det er jo fantastisk. Man bliver sådan lidt, når tingene ikke lige bliver væk. Men sådan er det bare med... Vi tror, der har siddet noget på føleren. Det tror jeg. Altså, det er vores bud. Vi aner det jo ikke, men det er vores bud. Men nu er det løst, så nu behøver vi ikke tænke mere over det. Så nu sidder vi bare lige her og nyder dagen. Den sidste time, inden vi skal ud igen og hente noget mad. Inden vi skal over og have aftensmad, og det skal vi jo lige over på grillen, som ligger herovre. Eller restauranten, det er jo ikke grillen. Restaurant. Så jeg glæder mig rigtig meget til den her bøfsandwich med hvad hedder det, brun sovs på, og der er også spejlæg i, tror jeg. Der er spejlæg i. Er det normalt? Det må skriv jeg godt lige skrive. Om det er normalt her på Fyn? Det synes jeg da ikke lige sådan her. Det synes vi ikke, at vi har set før. Og det er den første gang, faktisk overhovedet, du skal have dem, jeg skal have noget andet. Ja. Men det er faktisk første gang, vi har set en bøf sandwich burger med brun sovs op. Det har jeg hørt mange om før. Men med en spejlæg i. Ja, det har jeg hørt om før. Er det normalt, eller er det noget fynsk, eller hvad er det? Det må jeg lige skrive ned i kommentarfeltet. Ja. Jeg har hørt mange, der siger bøf sandwich, der skal være brun sovs på. Ja, så det glæder mig til at prøve. Det har jeg aldrig prøvet før. Så det bliver spændende. Men nu vil vi sidde her og nyde udsigten lidt mere. Og vi har lige sådan et rigtig godt vanlife hack. Sådan en helt lille billig USB-blæser, fordi vi har lidt kondens duk ude i fronten og roden. Så lad den lige ligge dernede og køre. Mm. Og der er så meget støj, den faktisk ikke, når den kører. Og så, så tager den altså lige og fjerner det værste. Det er også dejligt om morgenen, når vi har haft enten gardin eller vores isolering, som man kan se her bagved. Der står lige bagved der. Og så lige smæk den op. Den tager faktisk rigtig, rigtig meget. Ja. Den kører, og det er jo, jeg kan ikke huske, hvad den kostede. Nej, det er sådan noget billigt. 100 kroner eller noget. Og den er faktisk, med magnet under, så det er fedt. Mm. Men jeg tror, at vi ser lige, hvornår vi tjekker ind igen, og så det bliver nok, når vi skal andre med, tror jeg. Så får I lov at se med der. Så lad os da bare, vi skal bare sidde nede og hygge der. Ja, vi slapper. Vi slapper. Vi holder ferie. Som I kan se, så er vi i fuld krig med maden. Vi glemte lige at lave lidt video, inden vi gik i gang. Vi var simpelthen blevet så sultne, så det er noget, vi slet ikke. Og jeg har fået sådan en fin bøf sandwich, og du har fået, hvad var det, du fik? Det er en oksestik. Oksestik? Med bønner og gulerødder, og så med pomfritter. Ja, pomfritterne er altså også rigtig gode. Det smager virkelig godt. Og det er egentlig okay, det her bøf sandwich med brun sovs, det vi lige snakker om. Der. Jeg synes, jeg har set det, når man skal hælde det ud over. Nu var sovsen nok i bunden der, ikke? Mm. Det er fint, og det smager godt, og det er lidt sjovt med æg og sådan noget midt i det hele, men så skal vi spise lidt. Strømmen den har lige været gået her. Om det er fordi, vi har brugt alle pengene på det kort. Vi har fået sat 30 kroner ind, det er det, som er standard, og tænker, at det må være længe rigtigt. Og vi så primært kører på el, vi kører på mix, men så prioriterer den jo el. Og så gas, ikke? Jeg skulle nok have kørt den på det lave el, og ikke det høje gas, eller ikke det høje el. Men sådan lidt. Så nu har vi besluttet, at vi prøver her over natten og... Uden strøm. Og køre på gas. Ja, det vil sige, at vi kører på batteriet i bilen, og ikke på strøm, vi kobler på. Ikke? Mm. Så koldt skulle det heller ikke blive i aften, så det er ikke noget problem. Det kan vi sagtens. Vi skal bare lige ud og koble til den nye gasflaske. Vi har jo en med, for den anden der, jeg forstår slet ikke, at den ene stadig kører på det gas, den har der, fordi det må være på dampene, vi kører på der. Så det skal vi lige have byttet om, så vi ikke skal op i nat, fordi det gider vi ikke at bytte gasflaske. Så det gør vi lige her, når vi har spist. Og så pakker vi jo strømledningen, det kan vi lige så godt. Der er ingen grund til, at den hænger derude og flager. Så, Men nu skal vi først speed up. Og så skal vi lige ud og ordne de tingene bagefter. Ja. Velbekomme.